ها؟ Je metti a buon, ezia. A fatto questo, alle da prøve come. Den så går på arbejde til. Den der har går jo bare. Har går jo bare. Har du bare lavet noget? Ja, hallo ikke. Hok det så. Den der går på arbejde lige. Det er så det så. الحمد لله.